Hvis du har et sejt håndboldtrick, så har du chancen for at vinde EM-billetter, signerede spillertrøjer eller den officielle spillerjakke. Se håndboldherrenes bedste håndboldtrick lige her. Hej, jeg hedder Hans Lindberg, og jeg er højrefløj. Det er det mit trick. Upload dit eget håndboldtrick lige nu. Så må vi se, om Ulrik Vilbæk, Anders Eggert, Lasse Svan og totalkreditdirektør Troels Bühler Olsen synes, det er dit trick, der skal vinde.